billigt. Hvorfor så vi ikke bare længe i dag? Jeg glæder mig også. Det var angående en annonce på nettet. Gisseren? Far stridsøkse. Ach ja, sommeren 74. Hvornår var det sidste spil på den her? Under normalt. Afskedskoncert. The Glamour Boys. Live. Det var Ip, der sendte til mig, bassisten. Han har også fået bred på. Få dine interesser hjem i stuen for kun 99 kroner plus forbrug. Opret bredbånd på tdc.dk for 0 kroner. Tilbuddet gælder kun i en begrænset periode, så bestil på tdc.dk og spar 595 kroner. Kom nærmere. Husk, Gåsen holder åben på søndag kl. 10-15. Kom og tøm butikken, der buner af fantastiske tilbud. For eksempel AG opvaskemaskine søndagstilbud kun 2.995. Spar 2.350 og kun søndag. Det er knæme billigt hos Gåsen. Hvorfor taler alle kun om køreglæde? Hvad med indstigningsglæde? Eller indretningsglæde? Kom til Åben Bil i weekenden mellem 11 og 16 og oplev, at der er mere at glæde sig over i den nye Mazda 5. Bianco Højglans køkken 39.935 kroner. Kvik. Alle har ret til et fedt køkken. Og et ekstra godt introduktionstilbud. Spar 50% på lågerne. Kom til Åbent Køkken i weekenden og hent nyhedsfolderen. Telia dækker Danmark. Hvorfra? Holstebro. Fra Holstebro, ja. Telia dækker Danmark. Hvor kommer du fra? Fra Østerbro. Det ved jeg, tro, ja. Telia dækker eddermuk med hele landet. Og for det ikke er løgn, og så godt støv ud i vandet. Telia dækker Danmark. Hvor du fra? Vi er fra Majbo. Få dine bedste idéer på søndag fra 10 til 16. Vi fejrer udgivelsen af ID-møblers nye boligkatalog med 3 inspirerende dage og masser af ekstra gode tilbud. Vi har samlet det hele i en tilbudsavis, som du får ind ad døren. Få dine bedste idéer i ID-møbler. Søndag fra 10 til 16. Sluk ilden i årets nyhed, falk bilerne. Skynd jer, oplev en verden af action og fantasi. Elita shampoo eller balsam kun 6 kroner. Torsdag til søndag i Rema 1000. Shampoo eller balsam kun 6 kroner. Ja, det er jo discount. Uden alt det sure. Mit navn er Jan Helge, og jeg har bare ét spørgsmål til dig. Hvad laver Kanal Digital? I kan stadig jeres eget navn, men hvad laver I? Se, det står ingen steder, vel? Det er en fin lille hemmelighed at have for 5 millioner danskere, ikke? Når nu Kanal Digital ikke vil fortælle os, hvad det er, de går og laver, så må jeg jo tage fat. Så støt op om kampen og gå ind på min hjemmeside. Hvad laver Kanal Digital.dk? Her kan du se, hvornår turbussen kommer til din by og vinde nogle fede præmier. Hvem vil være millionær? Denne gang med fraskilte par. Og hvor mødte I hinanden? Vi mødte hinanden på en højskole. Det var en fatal dag den dag. Se, hvem vil være millionær? Mig og min eks mandag kl. 20. Nu kan I melde jer til, hvem vil være millionær? Kun for tvillinger. Send en million til 1234 eller ring 90 50 60 70. Nu rykker vi tættere på verdens bedste håndboldliga. En ud af studiet oplevelse, der fra nu af hedder Håndboldlørdag. Sæsonen starter med oprykkerne fra Frederikshavn mod verdens bedste klubhold fra Slagelse. Og Team Esbjerg mod Viborg og Heidi Astrup. Det er direkte fra kl. 14.
Håndboldlørdag på TV2. Tættere på end at være dig selv. Hear a voice. Two flashlights fall on them, blinding them. The voice comes out of the darkness. Stand where you are, you slippery red bat.